Hvis vi nu siger, at det her, det er bare noget vand. Og vi så siger, at det her med olie er et olieudslip. Som I kan se, så vil det gerne op til overfladen. Så det kommer ligesom opad og ligger sig i de her, hvad kan man sige, bobler. Kan man vist godt kalde dem. Så det ligger ligesom på overfladen. Det nederste af vandet er slet kram. Man kan se, her på siden er det helt gult på toppen. Hvis jeg nu tager den her fjer og stikker den ned i her, så bliver den helt klistret. Man kan slet ikke, altså den er slet ikke fjer mere. Den bliver helt, og hvis nu forestiller til, at det er en fugl, en meget stor fugl i forhold til havet, men lige meget. Og den så kommer ned her, så bliver dens fjer klistret helt sammen. Den kan ikke flyve nogen steder. Og det dumme ved den så ikke kan flyve nogen steder, det er, at ja, så får den sandsynligvis sluger den olie. Det kommer ned i lungerne, så kan det ikke trække vejret, fordi olie er så klistret. Og så sker det simpelthen det, at de drukner i olie. Det er ikke så godt, men de er helt klistret sammen. Det bliver helt fedtet. Men det der sker simpelthen, det er, at al olien, hvis man kommer herned, så er det bare normalt vand. Men her, det vil ikke fjerne til siden her. Hvis det er sådan her, heroppe fra, det er ren olie. Bare olie. Men det nederste, det er ikke olie, det er bare vand. Så det ligger så ligesom på overfladen. Og det er det gør, at det dræber simpelthen så mange fugle.